Wir haben ja beide der Pammenseiler, der Pammenseiler just nu. Sådan. Nu går det fint. Det var nogle gode gæster. Det er hårdt. Sådan. Hiv sådan en stav. Jeg tror, vi bliver nødt til lige at have vers mere. Vi er ude af takt. Ja. Alle små som store, gå nu fra bruger, gå nu fra bruger. De små som store, for fremmen er nu, for fremmen er nu ved land. Ja, det var. Nu er vi i land igen. Tak for hjælpen. Det er jo gutter.